Se den video. Skal vi se den video nu, Salva? Nej, lad os se den her. Hvis Johnny roser mig, så kan vi godt lige se den. Patent- og varemærkestyrelsen, skud ud, de er også her, fordi det er alt sammen ægte sneakers, ikke noget fake lort. Kom nu for helvede, altså. I dag har vi besøg af Johnny Gade. Jeg ved, du er en af de mest efterspurgte personer, som folk gerne vil have med i deres sneakers. Yep. Så velkommen til. Mange tak skal du have. Mange tak. Glad for jer. Bare en jakken. Udstegn bare en. 5% rabat med rabatkoden Søndergaard LOL. Kom on. Selvfølgelig. Vi skal snakke med sko i dag. Ja, det er klart. Og nu står du med en kasse i hånden. Hvad? Jamen, det er fordi, at jeg har taget de her limited edition sko på. Det er sådan nogle, der er blevet produceret i forbindelse med 2K basketballspillet. Ja. Og så som en del af outfitter, så går jeg altid med kassen også. Fordi hvis folk lige sådan spørger ind til det, så kan jeg åbne den og så sige, at der kun er produceret 110 af dem i verden. Og så kan jeg godt lide at gå rundt med. Typisk Johnny at have sådan noget fucking nørdet shit. Altså, du ved, altså legit, hvorfor er... Nej. Altså... Hvorfor er det... Nej, ikke Aura. Lad være med at skrive Aura, bare fordi han er skaldet ligesom Blackman. Okay? Nej, det er ikke fedt at løbe rundt. Nej, det er ikke fedt at løbe rundt med en skokasse som en del af et outfit. Okay, fix jer selv. Ja, sådan en ordentlig kasse. Om det så er den her eller min kæreste, det kan jo være det samme. Jeg ved ikke. Men altså, Johnny, nu ved jeg, at du er rigtig glad for basket. Nu ved jeg, at basketsko som Jordans, det er rigtig populært. Er det sådan et sted, vi starter her i butikken, eller hvad tænker du? Altså, jeg er rigtig glad for basket og noget helt andet. Jeg er ikke så glad for Dengos Edgar. Er det ham, der skal filme det? Ja, det er svært. Hans, vi har ikke en anden Johannes, der kan tage over. Skal... Hvis det er, ligesom, er det der budget til sommerview? Ja, det er ikke Johnny, han ser jo faktisk godt ud. Altså, han er jo faktisk en flot mand. Altså, det er han. Basket, det kan jeg rigtig godt lide. Og jeg kan jo se, det her, det er jo Jordan-farverne. Helt klassisk. Det er noget med noget rød, det er noget med noget sort, det er noget med noget hvid. Det er sådan trefarvet isbarnes sko. Skal det være høje, mellem eller lave? Vi sådan, eller er det en all-arounder måske? Altså, jeg er en pæn pige. Jeg kan godt lide at gå i høje, både stiletter og sko. Jeg kan godt lide at få dækket anklerne. Den er udgivet sidste Johnny, år. Bla, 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 bla. Jeg kan godt lide basket, bla, bla, bla. Ja, du har aldrig rørt en basket. Det er 100% det, der er konceptet bagved. Hvad er det her, det er for noget? Og det er faktisk også den her, den er meget fed. Jeg kan faktisk godt lide, at det er så, som om skoen den er ny, i stedet for, at der er nogen, der har fundet den på en pløjemark som den anden. Det er værd at nævne, at den, du har ved her, det er en midt, og det er en high, det der, så prisen er noget lavere her. Den er midt og high. Altså high top som midt top. Grunden til, at det ikke rigtig ser ud til at være forskel på de to, er, at vi har været i en størrelse. Vi har været 44 her, 38 her. Så du ville ikke rigtig kunne se det, men havde vi taget en tilsvarende størrelse her, så ville der være en lidt højere krav på den ene. Okay, jeg lærer nogle farveudtryk. Det er sådan lidt muligt. 1v1 mod Johnny Basket. Lad os streame det, jeg vinder til hver tid. Der er udgivet sådan en streetbell-ordbog, så alle kan være med. Altså, jeg kan se, at der er ikke nogen snøre i som udgangspunkt. Det skal man altid selv sætte i. Nej, de sidder der. Kan man ikke ansætte en til at sætte snørebånd i? Ikke? Vi har i hvert fald Dingo. Jeg ved, han er mester til sådan noget. Hvor fanden er Dingo egentlig? Ja, hvad fanden laver Dingo egentlig? Hvorfor er I så enormt? Jeg synes faktisk, at det her kommer Dingo med en størrelse trøje. Lad os se. Det er en god oplevelse, en god video. Især fordi Dingo er meget ude bagved. Jeg havde frygtet lidt, at han skulle være meget på kamera. Og ja, men det... kvaliteten falder meget. Åh, der er størst i trøjen, selvfølgelig. Snørbånd, Dingo. Det er faktisk meget fedt. Jeg tænker, de to her, dem kan noget. Særlig for. Dingo. Dingo fra Chicago. Helvede. Jeg finder os en dejlig kamera, mand. Nu skal du gøre mere nervøs, end allerede. Nu skal du se, Johannes, det her, du skal filme, så prøv at se, om du kan ramme hans ansigt. Godt. Og så helt stille med kamera, Johannes. Chicago midt. Ja. Ikke op? Ligesom alle dine damer, Dingo. Midt. Midt. Nu er vi kigget på nogle Jordans. Ja. Hvis vi tager vores mest farverige væg. Om jeg skulle lige til at sige, hold da ferie. Der sker lidt, og der er faktisk lidt af det. Jeg har lidt ikke, hvorfor er det, jeg ikke kan få Johnny med en video, drenge. Legit. Hvorfor er det, jeg ikke kan få Johnny med en video? Han har tid til streetbill, men ikke dig, skørt. Ja, jeg ved det, bro. Jeg ved det. Du laver videoer til børn. Og det gør Dingo ikke, eller hvad? Din bums. Holy shit. Jeg vil dog lige sige, det her det, er, det, nu er jeg jo ikke sko-kondensør, men det her det er samband, ikke? Det er en gazelle, du står over ved der. Det er ikke sådan, det er ikke samband. Men det er jo også ekstremt forvirrende, fordi jeg har set de der BBC naturprogrammer, og det er jo ikke en gazelle. Jeg har aldrig set en løve op i flæsket af den her. Ej, hold kæft, det er en idiot. Har du kommet snørbånd i dem? Det her det er de famøse Yeezy Slides. Det her det er jo det, jeg er kommet for. Det håber jeg. Altså, ja, jeg tak. Om folk, der har været hernede og aldrig har prøvet Yeezy Slides, og så prøver de dem, og så er de bare sådan lidt, oh my god, de har stiv padwater i en måned. Jeg bliver nødt til at prøve dem. Altså, jeg synes, de er så hip, jo. Stilet også, dem der tog jeg også. Hvad er det der for noget kollektiv mobning? Hvorfor render hun rundt med den nu? Jesus Christ, man. Ej, okay, de er vanvittigt gode at gå i. Er det ikke det? Ja, de er super fede. Det er helt vildt. Det føles lidt som om, jeg flyver. Men skal jeg ved ikke, om det er bare mig. Jeg ved ikke, om jeg er delusional, ikke? Men noget, der faktisk vil gøre de her videoer bedre, ikke? Og det kan godt være, at jeg er delusional, drenge. Men det kunne ikke være stilet, hvis det også var lidt sådan... Nå, hvad så, Johnny? Du ved, kan du ikke lige fortælle os, du ved, hvordan har du det for tid? Eller sådan, er jeg delusional, eller hvad? Men kunne det ikke også være griner sådan lige, du ved, sådan snakke rigtigt med ham? Kan I følge mig? Du ved, sådan, når man har fået en legende med, så vil det gerne lige høre sådan, du ved, altså, I don't know, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Vi er jo egentlig røvlig glade med de der fucking lortesko, kan I følge mig, altså? Jeg tænker, kan man få en af hver farve?
Jamen, det er bare, hvis jeg skal bruge dem sådan. Ja, du ved sådan noget der. Og kan du ikke fortælle, hvordan det startede det hele? Tag bil. Så skal jeg have en af hver farve. Det tror jeg godt, vi kan finde ud af. Jamen, jeg tænkte også til børn. Jeg kan ikke komme hjem tomhændet, så vi skal nok også have et eller andet til børnene. Men jeg tænkte, jeg fik jo de her snørbånd, så kan børnene lege med dem. Okay. Hvad fanden er det her, mand? Ansætter I kun skaldede mennesker i den her butik her? Det må næsten være meget rart ikke at være alene mere. Hvad tænker du på? Det kan være den eneste mand i lokalet, der er skaldet. Den har du bare gået igennem på i månedsvis, den der, Johannes. Det er virkelig sjovt. Hvem er de der keys? Hafla, du har ikke brug for nogen keys, bro, når du stod med alle de der 17-årige piger, der hoppede op på scenen i går. I skulle have set i går, bro. Vi står op backstage der på scenen, ikke? Der bliver ved med at hoppe sådan nogle små piger op på scenen, ikke? Og vi skubber alle andre væk, men Manny han er altid sådan, ah, piger, I kan godt være, I får lov til at stå her med mig. Jamen. Nu har vi simpelthen... Det er virkelig piger. Ja. I skal simpelthen til at tage noget multivitamin. Det er for tidligt, det der. Dingo. Dingo, kom nu for helvede i gang. Hvor okay, mange... små piger crazy, sorry. De var 18 plus, right? Det skal jeg lige sige. Hvor mange har I købt af det der pis der, mand? Johnny, han er Big Spender nu. Han vil have en af alle Yeezy Slide Colorways. Alle? Til den Mr. Big Spender, slap en, Johnny. Ja, det går godt lige. Men Johnny, nu ved jeg, du talte om den der babyblå. Det var den første sko, jeg så, dengang jeg kom ind i butikken. Det var den her. Jeg synes, den der er sådan lidt... Lidt sommeragtig, måske. Ja, lige nok. Ikke sexisme i musikbranchen er skørt. Det synes jeg er mega fedt. Kan du forskel på det der Dunk og Jordan show der? Ja, det er rigtigt. Nej, Dunk, det er rigtigt. Hører du efter her, Dingo? UNC 43. Har du? Jeg tror, du står for UNC. Johnny har cashflow til det. De spiller vel op. Gør de ikke lidt i basket eller sådan lidt? Det ligner en Wikipedia-side. Hvad er det? Jamen altså. Skal vi hoppe lidt herover så? Den er også meget cool, den her. Der er vi sådan lidt over i sådan en sandfarvet blandet med noget hvidagtigt. Ja, og den har egentlig også en hedder Craft. Du kan ligesom se, hvordan de har cuttet de her. Den er simpelthen bare taget saven, og så... Og det der sko, det har det bare. Det må jeg bare være ærlig over for mig. Og så bare sige, over tid, så bliver det ret gul. Det bliver misfarvet. Ja, lige præcis. Det er som om, man har været rundt i langt i dybt i Peste Roskilde Festival. Men hvis jeg havde sådan en her på i Jørgen, hvor mange andre ville jeg så møde, der havde den? Ingen. Er der flere penge, du tror? Dingo, jeg skal da tælle ikke... Hvad tror I, Johnny tjener om måneden, chats? Hvad tror I, Johnny tjener om måneden? Han har det der... Han har sine to kanaler. Vi kan lige pocketwatch lidt, så han har sine to kanaler. Det måske 50-80. 50-80. Så har han måske også lille gigste Elgiganten. Det er måske op på de der 80-100. Han kunne måske godt lave de der 50-100 lapper om måneden, drenge. Så han er måske good for it. Stand-up har vi glemt. Stand-up har vi glemt. 100, ja, 70 måske. 70-120. Det er ikke engang løgn. Det kan godt være, at han laver 100 lapper om måneden, chat. Det er ikke engang løgn. Midt til side. Dingo, vil du lade være med at smække med døren? Det er faktisk ja, fedt, at vi står lige og optager her. Johannes, han er svært nok ved at ordne lyden i forvejen. Nu når vi alligevel har Dingo, hvem er sådan, ud over dig selv selvfølgelig, hvem er sådan Danmarks bedste YouTuber på nuværende tidspunkt? Danmarks bedste YouTuber? Ja. I din optik. Og der nævner du Dingo i samme sætning. Ja, jeg siger til nu når han er her. Han må godt lide. Det synes jeg er mærkeligt. Altså, selvom Søndergaard han ikke ville kunne opfinde den dybe tallerken, selvom han tabte den ned i skødet af sig selv. Der synes jeg, selvom han har kopieret sin koncept, så synes jeg, det er noget af det mest gennemarbejdede content. Han klarer det så godt på nær hans sang, der struggler han lidt. Han sagde, han havde 9 bad bitches i sin. Ej, legit, jeg pauser lige her. Skud til Johnny, mand. Kæmpe ærligt, ikke? Det her, det er jo legit det største kompliment, man overhovedet kan få, drengen. Det er det legit. The grandfather of YouTube, drengen. Ej, ærligt, nu smiler jeg faktisk lidt. Er det mærkeligt? Er det ikke færdigt, at jeg lige smiler lidt og bliver lidt rørt her, altså? Hvis han kun spiller mod piger, så er det derfor, han har så høj rank. Så er det. Har vi nogle sektioner, du lige tænker, vi skal ramme? Skud. Altså, du er ved at følge godt op, dog. Det vil jeg tænke. Han ved, vi er fødselsdag i dag, chat. Ja, det er Hall of Fame lige med lidt Travis og sådan lidt, hvad man lige er til. Havde I ikke sådan en, der hed Bumblebee eller sådan et eller andet? Eller var det Picnic? I havde sådan en, hvor der var indenligt, der var det aldrig sådan færdigt. Var det sådan et ternet mønster, der var? Det så helt sindssygt ud. Tror vi, han er. Er det der, det ser godt nok vanvittigt ud? Ja, det hedder lobster. Jeg synes, det der de her detaljer inden, inden, de er helt gange. Simpelthen lavet op til, at du har en hagesmæk, jo. Jamen, det er så fedt. Ja, det er sindssygt fedt. Og der er ekstra snørbånd med. Ja, tre forskellige mener i alt. Så Dingo ligesom også får noget at lave. Det er det, kan jo sin mand. Har jeg den i 43? En 43. Vil du ikke tjekke, om vi har en lobster i 43? En 43 har vi desværre ikke flere i, men John Jesus, det er jo ikke i dag egentlig. Vi har jo 46. For han 46? Jeg bruger samme størrelse som Johnny. Kønsigdomme. Ja, den er lidt er de dyr. Den står i 6,3. Jamen så jeg tager dem. Jeg tror, jeg har noget avispapir ned i snuden. Så er det fint nok. Fint. De her trøjer her, ja. Er de populære? Er noget? Det vil jeg mene. Jeg vil virkelig gerne have en af hver. Ja. Men jeg vil ikke have dem med Stingo, for jeg så, han havde en af dem. Jeg vil ikke have dem, hvis han har dem. Han skal ja, hvis ikke det bliver for meget at bede om, for jeg skal ikke have den på, hvis han går. Nej, jeg løber ikke. Prøv lige at snakke om to sek. Dingo, hvor gemmer du dig henne? Vi skal lige hurtigt snakke. Og bare fordi, Johnny, han kan mega godt lide de her jerseys her. Foto, det skal du. Men han gider simpelthen ikke at have den, hvis du har den på. Så du skal... Han synes simpelthen ikke, at du... Jamen, han føler slet ikke, at du er stilende. Du kan bare knap den her op. Hvis du lige bare hurtigt af, så kan du bare tage den på igen, når han er gået.
Og hurtigt af med den. Altså, jeg har ham glad for. Hvad sker der? Af med den, og nu tænker vi på salen i det, ikke? Jeg har lige tilbage og under ham. Så langt, så godt, Johnny. Stille. Han har selvfølgelig taget den af nu. Han, det gav mening også. Han vidste godt, at han ikke selv kunne bære den. Men en af hver, og størrelsesmæssigt, hvor er vi hen så? Jamen sådan Lars, det er fint. Lars, det tror jeg. Chat, hvor mange af jer ejer egentlig sådan en jersey af en eller anden form? Der ikke er et fodboldhold. Fordi jeg føler legit, det er blevet en ting. Altså, han betaler ikke 46.000 for alt det her. Gør han det? Det er brutalt. Det er faktisk en brutalt. En af hver slags. Dingo, så skal jeg lige bede om en jersey i hver colorway. En af hver. Det er rundt i bare mave. Altså, hvad er det, han ligner? Det er ikke det. Altså, sagt det. Dingo, vi vil lave en video. Prøv nu at være lidt professionel omkring det. Jeg skal have Johnny med i Get Den Skaldet, eller Get Den Rigtig Komiker Chat. Sådan ægte. Der var i hvert fald nogen fra i går. Der skal du herhen af. Kunne han ligge i de kasser? Hvordan åbner man kasseapparatet? Hvad siger du, Johnny? Hvordan åbner man kasseapparatet? Det, du skal bare sætte nøglen i, og så bare lige dreje en gang. Men det er fordi, jeg prøvede med sådan en skruetrækker, men det virkede ikke. Hvad siger Johnny? Er der andre steder, vi lige skal runde, eller skal, er vi ved at være der? Hvad tænker vi? Jeg tror sgu, vi er ved at være der. Så lad os da få lavet en opgørelse over alt det her. Det bliver spændende. Så bliver det 9 par Yeezy Slides. Nu har vi jo, du godt fornemt, at vi har gjort lidt ud af, at du skulle komme forbi i dag. Du ved. Ja, det er fedt, jeg føler mig sådan velkommen. Og du ved, du har nogle ligesindede, du ved, med, det, med håret, og du ved, alle de ting her. Og jeg tænker også, vi vil også gerne give lidt tilbage til dig, fordi du endelig har tid til at komme forbi. Så et af de par, du ser her foran mig, dem laver vi på huset. Hvis du formår at inkorporere 3 ord i et rap, okay. Jeg lige spiller ud til dig her nu. Er vi klar? Jeg siger Jordan, jeg siger Dingo, og så siger jeg, er den for svær med streetbill? Nej, streetbill kan vi sagtens. Okay. Så har vi de 3. Mit navn er Johnny til det Jesus, og jeg er vildt chill. Jeg står og hænger ud i streetbill, og jeg kommer ikke til at bide negle, for det er aldrig min fejl, hvis jeg fucker op i den her freestyle. Men jeg laver min mikrofon check 1-2, det er no problemo at inkorporere Dingo. Fordi jeg er en sportsmand, og jeg får an på årsplan. Årsplan plus jeg går i, er Jordan. Ej, det er stil! Wow! Hvor er det stil, det der? Ej, her stil man fucking godt. Wow. Sindssygt, det der. Stille. Stille. Jeg har lidt øjeblik herovre. Men altså, Johnny, med alt... Hvorfor fik jeg ikke den mulighed nu, hvor jeg også er rapper? Det har slået ind. Ja. Jerseys, helt lortet. Indtil videre, så ender vi på 46.149 kroner. Det er okay. Altså totalen for alt, du har. Det er fandme ikke råd til. 46 lapper. Så mange akvarier. Det er god. Det er sætte mange akvarier. Kan du ikke, kan vi ikke dele den? Eller du betaler noget? Johnny. Jeg gider simpelthen ikke det der mere. Altså, efter det her syge show, jeg står her, og altså, jeg har ikke noget tøj på. Jeg gider ikke tage mig. Det var det, man skal gøre. Men så tager jeg bare den på husets regning. Det kunne godt lide dig, min gang. Du, tak for besøget. Eller nej, det var så mig, der besøgte jer. Jamen, tak for besøget. Prøv at flytte dig, Johannes. Hvad er sådan her snørbånd nu? Så hvad? Altså, stop nu. Jeg er jo ikke i fokus alligevel, Johannes. Er det bare det? Sikke en gæst, du fik inviteret. Hvad foregår der her? Skud. Johnny to the Jesus, drenge. Johnny Hines video kom til at sige, det kan jeg godt huske det her. Det her er sjovt, når jeg er det her. Johnny må være helt træt dagen efter at have været så social. Har Loki aldrig nogensinde grint så meget en video før? Ej, nu stopper du. Ej, det kan ikke være rigtigt der, bror. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Du må have grint af en anden video mere end det her. Altså, okay, skud til den her video, men... Ej, det er rigtig skørt. Det er rigtig skørt. Tag sønner med, bro. Jeg har været med. Har vi set den samme video? Stop med at sidde på den klamme. Stop, gå op og lave content. Johnny fik simpelthen 50 kroner vs 500 barber. Det var underholdende lød Johnny G. Alright. Det var nok internet for i dag.